Noget af det, der undrer mig mest, er, at når man beder folk om at spille Wham, så sætter de altid Wake Me Up Before You Go på. Den og Last Christmas er de dårligste sange, som Wham har lavet, og ikke på niveau med Edge of Heaven eller Careless Whisper. Det burde være muligt at vælge andre sange.